Åh, ja, det er rigtigt. Jeg havde også fem slime balls. Skal jeg lave enderpølsen om til de der Eye of Ender? Sviske! Sviske, jeg har to af de der. Skal vi se, hvilken vej vi skal gå for at komme hen? Bare for at se det. Okay, vi går lige her udenfor så. For jeg har to. Kom. Kunne du høre klokken? Ja. Da-da-dum. Det lyder så dumt, den var der dyb bass. Det er jazz. Bass jazz. Da-da-da-dum. Okay, skal vi se, hvad vej det er? Okay, vi går lige på et stort område, der er åbent, og så ser vi det. Område? Jeg flækker, hvis det er sådan, den er lige ved siden af en. Så bliver jeg sådan like, what the hell? Det kunne være fedt. Okay, er du klar? Ja. Where did it go? Den vej. Mod numsen. Nej, den... Blev den flækket? Den destruerede sig selv. Åh. Oh. Hvor er den henne? Sig ikke det lige under os. Hvad? Hvor blev den af? Oh my god, den ligger her! Sviske. Prøv at kaste den igen, Svisk. Det kan ikke passe, den er lige... Det kan ikke passe, det her. Hvad? Nu går det den vej. Sviske. Ej, den sprang. Sviske. Det er lige under os. Det kan ikke passe. Jamen her, der fløj den jo den vej. Og derovre flyver den den vej. Så... Det kan ikke passe det lige hernede. Skal vi prøve at grave ned? Vi kan godt forsøge. Er det eneste, jeg har ikke noget i min diamond pickaxe næsten i stykker? Vi skal lige være også op, hvis vi finder det igen. For så er det sådan, nu har vi forberedt, hvor det er. Prøv at tænke, hvis det er lige ved siden. Hvis det er lige her. Oh shit, bricks. Så er det bare sådan, holy what the fuck, hvad er chancen for det? Jeg bliver skræmt, hvis det er det. Jamen, så har vi da, så positivt, så har vi nogle naboer. Det er jo det bedste, er, hvis det faktisk er der, ikke? Mm. Det bedste ved det er, at vi faktisk har lagt vores hjem præcis der. Og vi har det på video, og vi ikke har snydt og sådan noget. Det er ret fedt. Er du sikker på det under os? Fordi den begyndte jo så småt at dreje den her vej jo. Men det er irriterende, vi har ikke flere, så vi kan ikke finde ud af det. Åh. Vi skal have jagt Enderman i nat. Ja, når det bliver nat, så jagter vi dem. Vi er Enderman, vi slår dem. Det er lidt spændende, hvis de er lige under os. Vi slår dem fucking ihjel. Under os, der er der jo en grotsviske, så det kan jo ikke rigtig passe. Det kan godt passe. Kan det? Hvis det er en grotte. Åh. Oh. Sviske, har du lagt dit mad i kisten? Mit mad? Ja, for så lægger vi det lige i orden, så vi har fordelt maden på en god måde. Ja, jeg har kun 29 mad på mig. Men hvad er det for et slags mad? Bøf. Beef. Bøf. Bankebøf. Det er jo ikke bankebøf. Hey, jeg har brug for en ny... Stør en leg. Må jeg lave en ny diamond pickaxe? Selvfølgelig. Okay. Hvor du fjollet? Jamen, det kunne du godt være, at du havde sagt, nej, det er mine ting. Hvor er du fjollet? It's mine. Og så skal jeg også enchant den. Det håber jeg går. Skal jeg bruge alt mine ting på enchanten? Jeg har level 18. Du kan altid prøve. Okay, jeg bruger level 10 eller sådan noget. 12. Efficiency 2. Sviske. Ja. Når 1,3 udkommer, vil vi så også have nemmere ved at få XP de her spil, vi er i gang med? Ja. Okay, så de bliver også ændret. Ja, det er rart. Åh, hvor er det dejligt. Og det bedste er, i det her spil, som vi har her på Minecraft Expedition, vi er ikke gået super langt fra vores hjem. Så når vi kommer til 1,3, så er der flere ting. Ja, netop. Ej, hvor bliver det fedt, jeg glæder mig til, det udkommer. Jeg tror faktisk allerede, at vi godt kunne opgradere nu allerede, hvis vi vil. Fordi der er en pre-release. Jeg knækker håndled. Altså, der er sådan en, der er en version, man allerede kan hente nu. Åh. Oh. Altså, ikke, som der ikke er den færdige, men som der stadigvæk er der, som nok like måske beta. Har... beta. Ja, så hvor der stadigvæk er nogle få fejl i og sådan noget. Åh, oh, det kaldes en beta-sviske. Pre-release. Åh, oh, okay. Forudgivelse. Ja! Nej! Du skal ikke slå mig! Jo! Nej! Jo! Nej! Nu gør mig ked af det! Godt! Nå, nå! Men det skal du være. Hvorfor? Nej! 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 Ikke dræber! Svisk! Nej! Du ved, du aldrig skal sætte ild til mig! Okay, jeg tager de 64 bøffer. Det er mest fair.
Okay. Nå, altså ikke, er det den her? Hvad for noget? Musikken. Det er den sjove, det er det der med jazzmusik. Er det ikke den her? Nej, det kan jeg faktisk ikke huske. Bobby kører da også resten af vores plader, og den ligger herovre. Jeg ved bare, at jeg skal hellere have nogle fakler. Eller er det kat, der er det? Jeg tror det. Ej, jeg kan slet ikke huske det. Nej, kat, det er den der mærkelige. Ja, den er dårlig. Og jeg kan godt lide, at jeg har dem. Nå, du tog pladerne. Nu tog du også den anden! God stemning. Jeg går lige sluppet efter det, så er det lige flyttet der præcis. Blocks! Hvorfor hedder den ikke Bricks? Kan du godt kaste den? Kan du... Kast den! Jeg mener kalde den! Yuppie! Jeg vil se, om jeg kan finde Enderman, for det er nat. Er det nat nu? Ja, lad os finde Enderman og dræbe dem. Vi skal dræbe en masse. Jeg skal finde ud af at voldtage dem. Au. Det er altså ikke pænt. Nej, men det, vi bliver nødt til det. Kom! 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 Ikke den vej. Den her vej. Ja, der er den! Er der en? Hør. Nå. Det der. Det er den. Kylling. Kylling. Var den lige op på bjerget? Ja. Og nå, den troede også, den var King of the World. Ja, det tænker jeg også lige. Jeg kan stadig godt lide, at der var en på Divine Art, der havde lavet en havde lavet sådan en kylling, og så skrev I'm King of the World! Nemlig. Det er ret sjovt at se, at vi faktisk har nogen, der er direkte sådan en fans af vores serie. Det er lidt epic. Det er ikke lige det, man forventer, når man bare laver sådan en sådan serie her, og sådan også to bare sådan for sjov. Ja, det var sådan hyggeligt. Åh, man kan ikke finde nogen endermænd. Hey, og nu når jeg alligevel snakker om det der, så kan jeg lige nævne, fordi der er mange, der har spurgt om, hvilket netværk vi er med, og vi er med RPM på den her. RPM? Altså ikke Social Blade, men RPM direkte. XP, XP, XP! Det er dem, vi er på med, med den. Ja, det er det. Og det er heller ikke super godt. Nå, det er fint nok. Det er bare irriterende, at der er, de laver nogle fejl med ens video. De har lavet sådan, så den automatisk sætter reklamer på ens video. Problemet er, at det kan man ikke bruge til noget, når det er vores videoer. Da det boller vores videoer. Der er tre zombier efter dig. Det er ret synd, fordi det ødelægger vores videoer, men man gør det. Fordi at når det bliver slået til, så kommer der ikke reklamer lige meget hvad på videoerne. Og det bliver vi nødt til manuelt at slå fra. Det er ret irriterende. Men nu har du lavet et eller andet fedt. Ja, jeg har lavet et program til, at lige kan gå ind og fjerne det hele. Men det er lidt irriterende. Ja. Men ellers er det fint nok. Det går. Det er sådan lidt sjovt. Der er så mange netværk nu og sådan noget der. Så det er sådan nemt at blive partner nu. Og skal der to endermænd? Er der to endermænd? Er der to endermænd? Ja. Er der to endermænd? Over ved ørkenen. Undskyld. Walla, det gjorde du. Okay. Jeg ved ikke, hvad Walla egentlig betyder. Det er ikke noget med skønt dig. Nej. Men hvad var det nu, det så betyder? Betyder det ikke, at sværge eller sådan noget? Jo, det er noget af den stil. Det tror jeg i hvert fald. Ja, jeg kan ikke huske det. Oh, de er deroppe. Ja. Kom, svisk. Lad os bolle dem. Vi skal drille dem. Vi er sådan en små troll. Den skal vi have troldefjæs. Ej, Enderman. Nå, den forsvandt. Oh my god, der er mange. Fuck, der er mange monstre op. Jeg smadrer den her. Creeper! Oh my god. Du har en fordel med dit svær jo. Du kan blive med at skade den. Det kan jeg ikke. Jeg fik den. Har du fået noget? Nope. Den smed ingenting. Noob. Den var en trold også. Det var en slem trold. Den har også dens troldfjæs på. Det er så sjovt, når man oversætter det. Ja, troldfjæs. Ligesom, det er ligesom folk, i stedet for at sige, at folk hader en, nu begynder folk at sige, at jeg hater en. Ja, det er virkelig nederen. Det er begyndt at blive nederen at høre på i længden. Nu hater jeg. Nej, jeg ved ikke. Nu siger jeg trold. Jeg havde det altid, der var sådan en serie engang, der hed Trollepus. Det var fucking nederen. Trollepus? Ja. Det var virkelig nederen. Jeg havde den character. Jeg synes, du var ikke lige der, hvor Lille blev bange over den. Jeg synes, den var skræmmende.
Det er så mærkeligt i børnetv, at det er meningen, det skal være for børn. Jeg synes, det er skræmmende, at du er sådan en lille dukketrollagt i noget. Og så snakkede den. Og så snakkede den, og så er det sådan, like, det var bare uhyggeligt. Det kunne ikke lide. Det er ligesom trolleri. Det er noget andet. Jeg kan stadig ikke komme over, at den her lille dims hedder Lille Skid. Ja, Lille Skid. Det var det mest ukreative navn, man kan lave, Lille Skid. Prøv lige at overveje så, hvis nu den var oversat til engelsk, Little Shit. Little Shit. Kom her, Little Shit. Svisk, lad os finde flere endermænd. Vi skal finde flere. Og jeg kan godt lide, at vi får meget XP ved at gå ud herude. Jeg har 22. Få. Åh, hvor er der mange zombier. Og edderkopper. Og skeletter. Min bue holder ikke meget længe. Jeg har ikke mange arrows. Åh. Men det er nice at have. Jeg har mange. Har du arrows? Ja. Det vil jeg gerne låne mig. Så må du komme herover. Wow, det lyder som om det skulle være en joke. Jeg triller. Jeg går lige og triller dig. Det er sjovt. Hvor er lindermændene? Det er zombie, de nærmest ved, at vi er på jagt efter dem, og nu er der tre zombier efter mig. Normalt er det der overalt, og så bare sådan like, oh no, don't look at his eyes, don't look it. Look at it. Oh my god, no! Du er langt væk. er det ikke allerede ved at blive mindre mørkt? Nej, det ved jeg ikke. Det er sådan level 10. Nå ja, oh my god, så du skulle da komme ret højt op. Altså, jeg har ikke brugt det hele, jeg brugte kun sådan, jeg havde level 6 eller sådan noget, efter jeg enchantede. Men det gik alligevel hurtigt. Men jeg vil gerne have noget til at enchante et svær også, fordi mine svær er snart i stykker. Du tog bare ikke min XP. Nej. Jo, du gjorde. Nej, jeg gjorde ej. Jo. Nej. Nej, jeg gjorde ej. Det gjorde du! Hvorfor tror du ikke på mig, hva? Okay. Nå, tror så du indrømmer mig det. Nej. Det gør jeg ikke. Det skal, du kan ikke lyve! Beat me to it! Okay. Oh my god, jeg troede, det var en finger, der gik lige foran mig. Det var bare sådan en brun forår. En fugfinger. Jeg ved så ikke lige, hvordan jeg kunne få en finger til at ligne et forår. Eller et forår til at ligne en finger. Ja. så skal der bare ikke nogen endermænd. Hvorfor er der ikke nogen? De ved, at vi er på jagt efter dem. Fucking noobs. Ja! Det gjorde du bare. Endermænd. Nej, til. Endermænd, kom her. Jeg tager den anden. På numsen. Jeg slår den ihjel. Lort, er der en endermænd på numsen? Oh my god, der er en til ender. Der er to mere her, Sviske. Oh my god, så er jeg lige slået ind igen, så faldt den ned. Okay, den gav ikke noget. Der er også en her. Oh. Det er et svært mega god mod dem jo, for den sidder helt i dem. Wow, kæft de ninja'er. Jeg gør lidt, du smadrer det i stedet for mig, så går det ikke ud over mig mere. Hvad blev den af? Den døde. Fik vi noget? Åh ja! Ah! En power! Ah! Ja! Vi må finde flere, end der er for sent! Jeg kan lige vel allerede prøve at finde til de end. Skal vi ved med, at Ender Dragon ikke bliver bollet den her gang? Ja. Sidste gang, der var den bare sådan mega sød ved, og så gik den bare ned til, og så er det sådan, at den bare sådan, hej! Det er vist noget med, at den rigtig skubber en sådan helt vildt meget. Ja, og sådan bare smadrer en. Og ved os, der skete der ikke noget. Vi kunne bare stå ved siden af den sådan og snakke med den. Hej, Ender Dragon. Så flyver den bare rundt sådan. Den hygger sig. Svisk, kom! Den er vej! Yeah. Over mod numsen. Det svisk, er det ved at blive dag? Ja, det er derfor, vi går over mod numsen. Fuck. Det er lige lidt ulækkert. Det vil blive dag! Det er derfor, vi går over mod numsen. Yeah. Hvordan går vi derover? Det er uhyggeligt, når du snakker sådan, Svisk. Vidste du faktisk, at en dag i Minecraft svarede cirka 20 minutter i det virkelige liv? Seriøst? Ja. Det passer meget fint. Det vil sige en... Nej, det ville være bedre med 24, for det ville jo være sådan 24 timer. Så var sådan 24 minutter. Sådan er det jo i The Sims. Seriøst? Ja, der er det jo en dag, det tæller for...
Nej, der tæller et sekund ved også med et minut ved dem. Åh, okay, fordi jeg plejer altså bare at skrue op på dem for hurtigste. Nå, så, hvad indstilling plejer du at have det på? Sådan at det ligesom går sådan slowly og sådan rundt. Jeg har altid sådan, det går så normalt rundt. Jeg plejer altid at sætte på den der. Bare sæt, hvad du skal gøre. Sætter den på det hurtigste. Og så lidt snart, jeg har lavet det, så sætter den ned igen. Og så gør jeg noget nyt. Åh, trist egentlig. Nej, det er effektivt. Jeg kan godt lide, når det er effektivt. Den der, den... Ah! Jeg kan godt lide, du går helt tændt på en bum, siger du bare. Og jeg kan godt lide, at den forlod rører bare helt væk. Det er fordi, jeg er knockback på mit svær. Knockback. Oh my god. Fik du lidt skub der? Kom, svisk! Jeg drukner! Nej, du gør ej. Du har drukner ikke! Nej! Du gør det ikke igen! Nej, svisk! Nej! Jeg slår dig med et stykke rådende kød. Fiske? Nej! Ups, jeg sætter fakler. Du er en slemmer bandit. Hvad så? Den flyver lige ved siden af. Lige ved siden af. Åh, oh, ups. Hej. Hej. Ah! Så, nu kan du få hævn. Jeg slår dig med en kylling. En fersk kylling. Blev den kylling varm nu? Du brændte mig lige af der, hva? Ah! Ej, you see what I did there? That's so I... You see what I did there? Nu brænder jeg dig, ikke? Ups, du er engang med vilje. Vi skal stadig smøre ændre, mand! Ja, men problemet er, nu skal det jo blive nat igen. Nat igen? Fordi nu er det jo dag. Og hvis der er dag, er der ikke nat! Nej, netop, og så er der ikke ændre, mand. Ingen dag, ingen Enderman. Woo! Jeg hoppede op sådan en ninja. Ninja! Det kan jeg også godt se! Oh. How to fail at being ninja. With Samrita. Hold up! Staring Samrita! The noob! Og så kan du være bipersonen. Ah. She's scared. Staring super op, det... Nej, ikke super op, nej. Staring Robin, the awesome! Sviske? Ja? Nja. Nej, svisk, hvorfor gjorde du det? Jeg havde lyst. Why did you do that? Det var en lyst. Derfor skal man ikke gøre det. Jo, hvis man har en lyst... Oh my god, mine fingre er skræmmende lige nu. Det lyder ej. Bare weird. Jeg har bare ingen kød. Ej, det er så sk... Ej, så sk... Ej. De er helt døde. Ej, fingre ser underligt ud lige nu. Du ved, de der knor dem så knor det, eller de der dem så. Mm-hmm. De er mega fuck med mig. Hvordan? De er sådan, de ser sådan helt hvide ud, og de stikker helt ud. Ej, det ser skræmmende ud. Hvad har du lavet? Ikke i dag, men det ser helt vildt ud. Hvis vi ser med... Sådan, er dine knogler på vej ud gennem dine fingre? Ja! Yeah. What? Det håber jeg da ikke. Nej, de fjerde hoved, det er de ikke. Så sgu da. Det er lidt skræmmende, det der. Så Brita er ved at blive og lavet om til en zombie. Hehe. Grin du af. Det må være blevet lavet om til en zombie. Åh. Oh. Du skal ikke give mig rådden kød. Jo, du kan godt lide det. Oh. Du elsker rådden kød. Så kan du få mit spin og min rådden kød og tre bones. Jeg sagde, du skulle have rådden kød. Jeg skulle ikke have det. Seeds og en blomst. Bonus. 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 Det er fucked. Den der reklame. Ja, en bonus. Og alle andre. Svisk. Ja? Yeah. Kom lige her, vi skal lige prøve at smide den der nye perle, der vi har fået. Ej, shit, breaks! Kom! Skal vi smide perlen? Ja. Det bliver spændende. Okay. Vent. Hvor smider vi den? Nej, svisker, det skal være tæt på der lige før. Okay. Det skal være tæt på. Lige her.
Jamen, så ryger den jo derop igen, jo ligesom vi gjorde før. Det var det samme sted, vi kastede den. Se, nu kommer den derhen. Det gjorde den også før. Åh, godt, den sprang ikke. Og så derfor okay. kaster vi den igen. Okay. Se, nu går den anden vej. Der er et eller andet i vejen. Den overlevede. Sådan. Hvis vi her, så er det den vej. Men hvis vi er her, så er det en modsat vej. Det er som om, at der sprang den. Hvorfor tror jeg, vi kan... Prøv lige, Sviske, vi graver ned her. Skal vi ikke prøve det? Okay. Jeg har en skål. Sviske, jeg har en skål. Ja. Du er ikke bange for at bruge den. Did you find something? Det eneste, vi skal passe på, fordi portalen er der lave under. Åh, ja. Okay, der er en grotte her. Nu skal vi passe på. Der er meget langt ned. Er der det? Du kan godt hoppe nu, Søsk. Du kan godt hoppe, for der er vand. Kan jeg hoppe nu? Ja. Jeg dør ikke? Nej. Okay. Åh, vi skal gøre samme fejl. Åh, oh, så kunne jeg høre det sige. Åh! Og så kunne jeg høre det grin. Hey, Sviske, prøv lige kom. Vi graver længere ned. Graver vi længere ned? Ja. Kan det godt være helt dybt ned? Ja, fordi det er ikke så langt ned lige nu. Okay. Nå, er det rigtigt, vi er jo fra i... Ja. Ej, det ville være underligt, hvis det lige ved siden af os. Ja, hvis vi bare boede der hele tiden. Ja. Så nu gik min pickaxe i stykker. Okay, nu er vi længere ned igen. Har du fundet noget? Nej, ikke rigtigt. Au. Men der er stadigvæk et stykke vej, der kan komme ned her. Mystisk. Mystifystisk. Det er meget mystifystisk. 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 Prøv at grave. Åh, jeg skal passe på med at grave her nu. For nu der, vi er i lavaområdet. Ja, så jeg kunne nemt komme til at grave ned under mig selv. Ja. Det ser egentlig ikke rigtig sådan ud. Jeg tror desværre ikke, det er her. Nope. Jeg føler mig vi føler os trolled nu. Hvorfor? Fordi der er ikke her. Er det ikke? Nej. Åh, så har vi sådan spillet 3 point. Hvad det kan være? Hvad det kan være? Hvad kan det være? Det kan være lige der er stedet mellem hvor den ene er og hvor den anden er. Der er jo to på hver bane. Så det kan være, at vi er lige på grænsen. Ja, det kan være, at vi er lige på grænsen om, hvilken en, vi skal gå til. Fuuuuh. Eller nej, fordi når vi står på den ene, går den ikke til den anden side. Nej, jeg er nemlig, den går til den modsatte side. Det kan være, vi skal prøve næste gang langt væk. Lava! Hyg dig! Oh my god, lavaen bliver ved. Du elsker lava. Jeg har fået lava på mig, det bliver ved. Fuck, der tabte meget liv der. Du gik ned i lava. Jeg kom til at gå ned i lava, så lige hurtigt op igen. Du skal ikke gå ned i det. Jeg vil gerne prøve at svømme. Fiske, så skal du ikke gå i lava. Det er der aldrig nogen, der har fortalt mig om. Jo, det tror jeg faktisk, det lærer alle i børnehaven. Lava er ikke godt for dig. Du kom ned i lava. Hvis du engang ser lava, må du ikke spise det. Det er ikke godt for en lille mause. Nej, den lille mause vil springe i luften. Nej, ikke springe i luften, det vil smelte. Lille mause. Noms. Noms. Nomsi bumsi. Skal vi gå op igen, Svist? Hey, hvad er der mund? Har vi været her før? Ah! Jeg tager som et nej. Kan vi hoppe ned? Her er der meget dybt nu. Interessant. Wow. It's deep, man. Wow, dude. It's deep, man. It's so deep, man. Wow. Hey, der er sådan noget, der er sådan en lavagrot hernede. Lol. Kommer du ned? Jeg smager lige en zombie. En zombie. Zombie. En zombie. Zombie. Okay, der er ikke noget som helst spændende. Åh. Oh. Fordi vi er altid diamantområdet. Er vi det? Ja. Det er et lidt mærkeligt sted. Og jeg synes virkelig stadig, det pånede os lidt.
Ja, det er lige præcis den der, der skal vise forkert. Ja. Det er ret trist. Det var ret nederen. Åh, hvad? Den dræbte den for os. Sweet. Sweet. Weed. Åh, hvad skal vi så gøre? Skal vi så kaste dem igen? Ja, det må vi finde ud af. Vi må gå længere væk og kaste dem. Der er også det. Fordi det kan ikke passe, for nu ved vi i hvert fald, det er ikke over ved os. Nej, det ser ikke ud til at være her. Det er lidt mystisk. Det er meget mystisk. Mystifystisk. Meget mystifystisk. Det er ekstremt mystifystisk. Folk får flip. Ja. Skal vi gå op igen? Ja, lad os det. Fordi der er ikke så meget mere herovre. Jeg elsker at gå ned i grotter, men jeg hader at gå op igen. Ja, det gør jeg også. Man risikerer bare ens liv. Jeg går op. Ja, nogle gange. Og med vand. Ikke med vand. Hvad tænker du så, man mister livet med? Det ved... Nå, jo, det er med vand. Eller med gravel. Jeg synes altid bare, det er nederen, for det tager så lang tid. Jeg synes, jeg hader at gå op. Det tager så lang tid, sådan dong, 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 dong. Bare man kunne spole frem. Det er sikkert en mod til. Hvordan vil modden vide, hvad du har tænkt dig at gøre? Der er en mod til alt. Ja, så mod for that. Eller som der er sådan en app for that. Ja. Yeah. Er du op? Nej. Nej. Ja! Åh, jeg tror du var op. Ja, jeg fandt jer. Åh, en creepers! Og en zombie, der boller mig. Nej, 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 nej. Og min sværk gik i stykker. Nej, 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 nej. Åh, så gengæld sprang den, så nu kan jeg endelig komme op igen. Eller nu kan jeg komme op i sikkerhed. Mit sværk gik i stykker, sviske. Åh. That's no good. That's no good. Is it good? Miss Sonic. This is failing if me. If somebody tries to touch you down there, it's no good. Tell your parents that's no good. Yeah, there was a bad serie. Jamen, jeg kan ikke huske, om det var det, de rigtige har sagt. Men noget siger mig, det var vist noget med, at det var noget, de rigtige viste frem. Det er Sonic Sis. Ja, Sonic Sis. Og jeg har fundet vores sted. Bagindgangen. Bagindgang. Eller den bagindgang, vi har nu. Det er vores hus. Ja. Wee. Fordi vi har en bagindgang nu. Ja, ikke mere, fordi jeg lige smadret det. Og vi har 13 slime på os. Jeg skaffer jo 5. Sweet. So sweet. Rød kylling. Nej, du kan spise så meget andet. Jeg vil gerne have en kylling, der ikke er stegt. Hvorfor? Hvad hvis jeg godt kan lide, hvad er det, man kalder det? Ad. Det er ikke ad. Hvad er det, man kalder, når man spiser kød, der ikke er sådan stegt? Salmonella forgiftning. Nej, et eller andet med H. Hummer. Nej, ikke hummer. Når kylling ikke er stegt, og det starter med H, så er det jo rådent. Det er havmad. Det er det der slags bøf der, man spiser. Det er sejt. Nej, det er med S. Jeg ved det ikke. Hvordan kan du nogensinde være S? Jeg kan ikke huske det. Hvad er det? Hey folks, det bliver nok så, vi stopper for i dag. Lige indtil videre. Ja. Yeah. Vi er lidt træt begge to, og ja, vi har fået mange ting den her gang allerede, så Diamanter, slimes, og vi har også testet om, hvor de end det er, som failed. Ja, som epic failed, som bare snydte os totalt. Ja, nemlig. Så mange tak for endnu en gang, så er med. Det er sjovt, der er så mange, der gider at se med. Og det er også sjovt at lave dem. Ja, netop. Så det er sjovt at se, når folk gider at se dem, og folk sådan følger med. Det kan vi godt lide. Så... I er søde. Ja. See ya!